Du skal nu møde to af frontfigurerne i Hjørrings kommunale valgkamp. Daniel Rugholm fra Det Konservative Folkeparti og Jørgen Bing fra SF. Hvad skiller og hvad samler eventuelt disse to kandidater fra hver sin fløj? Daniel Rugholm. Hvad er han for en type? Vi kender dem jo så godt, disse konservative. Som ægte konservativ udgør Daniel allerede en af samfundets solide støtter. Hans dag er hård og arbejdsom. Jørgen, SF, så frelst. Har vi hørt det før? Love, peace and understanding. Jørgen, naturens glade søn. Blomst, du er på Du lille blomst, du er på vej. Den fastlagte forestilling. Den firkantede fordom. Det ligger jo alle så snublende nær. Men måske er virkeligheden en smule mere nuanceret. Daniel Rugholm er 31 år. Han er medlem af byrådet og er de konservatives politiske ordfører og borgmesterkandidat. Han sidder både i økonomiudvalget og i fritids- og kulturudvalget. Daniel har desuden siddet i børne- og undervisningsudvalget, ligesom han har været formand for det midlertidige ungeudvalg, som blandt andet førte til den store studiestartsevent Hjørring Live. Han er meget fokus på at få ændret den kedelige trend med de mange mennesker, særligt unge, der flytter fra kommunen. Derfor arbejder han for gode vilkår for erhvervslivet og dermed flere arbejdspladser, et bredt og attraktivt fritids- og kulturliv og gode vilkår for børn og uddannelse. Daniel er opvokset i Tårs, men er nu bosat i Hjørring. Hjørring Kommune står over for nogle store udfordringer i de kommende år. Jeg tror, der er 3 ting, der er vigtige at tage fat på. Det første, det handler om arbejdspladser. Fordi grunden til, at mange flytter, er, at de mister deres job eller ikke kan finde et job. Og det vil jo hjælpe dem til at blive. Noget af det, der også omvendt kunne tiltrække folk hertil, vil jo netop være, hvis vi havde endnu flere spændende jobmuligheder her i Hjørring Kommune. Dem, der skal skabe de arbejdspladser, det er de lokale virksomheder. Og derfor så skal vi som kommune gå i dialog med dem og sikre, at de har de bedst mulige vilkår for at vækste, for at udvikle sig, for at få succes, så de netop får skabt flere arbejdspladser. Noget andet, det er folkeskolen. Børnene i det hele taget. Fordi hvis der er noget, der betyder noget for børnefamilien, så er det de vilkår, deres børn har. Og derfor skal vi skabe en spændende folkeskole. Endnu bedre måske, end vi har i dag. Anderledes og nytænkende. Vi kan udnytte en masse spændende muligheder at lave temaklasser og forskellige ting, som gør den anderledes, end den er i andre kommuner. Og så det tredje, det er sådan den mere generelle udvikling i vores kommune. Vi bor nemlig i en geografisk stor kommune, og det betyder, at vi skal være gode til at udvikle både inde i byen, men også ude på landet. Og det føler jeg ikke altid, vi er gode nok til. Jeg tror på, at vi skal have politik ned i øjenhøjde. Og så skal vi snakke om, hvordan vi bedst muligt udvikler vores kommune, som er så stor og som er så forskellig, men som har så kæmpe et potentiale. Det er 3 ting, og der er mange andre, men det er 3 ting, som jeg rigtig gerne vil tage fat på og arbejde med for at forvente den negative udvikling og få skabt vækst og fremgang i hele Hjørring Kommune. Jørgen Bing er 57 år. Han har været medlem af byrådet siden 2006, hvor han specielt har markeret sig inden for teknik- og miljøområdet.
Her har han også været formand de seneste 4 år. Siden sommeren har han desuden været medlem af økonomiudvalget. Natur-, miljø- og planpolitikken står hans hjerte nær. Det har nogle gange været en kamp op ad bakke mod et politisk flertal, men adskillige sejre er det der også blevet til. En stærkt forurenende fiskefarm blev stoppet, hvor åbne sandstrande bevares, og Hjørring er blevet en førende klimakommune. Jørgen stod i sin tid fadder til ideen om at gøre Stygge Krumpen til et særligt brandingsobjekt. Det har ført en julekalender, middelalderspil og en hel del mere med sig. Også Jørgen er sit partis spidskandidat ved kommunevalget. Han er gift, har 2 voksne døtre og bor på landet uden for Tårs. Jeg vil i Hjørring Kommunes byråd arbejde for, at vi styrker studie-, arbejds- og bosætningsmulighederne, ikke mindst for de unge generationer. Og så vil jeg også fortsætte kampen for et bæredygtigt og fremtidssikret miljø, hvor sådan noget som rent drikkevand ikke skal være en sjældenhed eller en mangelvare, men en naturlighed for en kommune som Hjørring. Med hensyn til lokalplanlægning og byudvikling, der skal vi tænke os rigtig godt om. Vi skal planlægge langt mere nænsomt, end vi har set mange eksempler på de senere år. Og med hensyn til bymidterne, der skal vi virkelig værne om det liv, der er meget truet i øjeblikket, og det vil sige, at vi skal sige nej til de hypermarkeder, der er planlagt til at ligge i byernes udkanter, og så bare vi dræne byerne for liv. Hjørring Kommune har altid været en af landets førende kulturkommuner. Det skal vi styrke, det skal vi fortsat være, fordi kultur, det betyder liv, og det betyder også omsætning. Alt i alt, så skal Hjørring Kommune være et pragtfuldt sted at bo. Det skal være et sted, der er ved at arbejde, måske ligefrem knokle, men også et sted, hvor der er plads til at leve livet og måske indimellem tage en lille Lars Løkke.